Ingo hælder olie i wokken. Han steger løg og kyllingestykker vendt i curry paste. Det syder og sprutter. Imens han rører i wokken med paletten, fylder jeg forsigtigt hvidløg, citrongræs, peberfrugt og gulerodsstav ovenpå. Mine briller dukker, og den varme krydrede damp får det til at prikke i min næse. Da alt er stegt og er kommet over en kæmpestor jerngryde, hjælper jeg med at åbne dåser. Masser af dåser, glas, flasker. Ingo står som en troldmand over den dampende gryde og mixer det hele, som om han havde en hemmelig formel. Han rører koncentreret i den boblende masse og drysser en lille pose mørkerødt pulver i. En sødlig duft af kokos og karry hænger i luften. Han finder en teske i skuffen og smager på retten. Han fylder skeen igen, puster forsigtigt på den og vender sig om mod mig. Smag lige, siger han. Jeg åbner munden og lader ham stikke skeen ind. En mild og krydret varme fylder mig. Wow, Ingo, hvor smager det godt. Men der mangler lidt mere power. Han åbner et glas currypaste og skovler det ned i retten med en teske. Nej, pas på, siger jeg. Pas på, siger jeg. Pas på, jeg ringer til min veninde Rebecca. Jeg skal med Ingo til Aarhus i weekenden. Med Ingo? Rebecca havde glemt, at jeg er i praktik i den her uge. Men da jeg fortæller, hvor fedt det er at arbejde sammen med Ingo, bliver hun smittet af min begejstring. For lyder det bare genialt, Kat. Ja. Okay. Det er altså bare et eller andet kedeligt seminar, vi skal filme lørdag. Det er da lige meget. Vi snakker lidt om, hvor sød Ingo er. Rebecca siger, at han er den eneste af de voksne i kirken, der virkelig kan tale med os unge. Og så er han cool og sjov. Jo mere vi taler, jo heldigere synes jeg, jeg er. Ingo smiler og drejer ned mod Fasanvej. Lad os lige komme ud af byen først. Når vi kommer ud på motorvejen, kan du brief mig om det hele. Skal vi ikke hente Bolette? Åh, det glemte jeg at sige. Bolette ringede i morges om alt afbud. Hun er blevet syg. Nå, jeg håber ikke, det er noget alvorligt. Han vinker afværgende med den ene hånd. Er det så kun os to, der skal til Aarhus? Det ser sådan ud. Han skifter gear. Jeg sidder lidt og stiger på de røde lygter foran os. Skal vi to så bo alene i lejlighed sammen? Åh ja, for søren. Han ser hurtigt på mig. Jeg håber, det er okay, Kat. Du får selvfølgelig dit eget værelse. Det skulle du jo ellers have delt med Bolette, men nu får du det for dig selv. Jeg ved ikke rigtigt, om far og mor vil synes, det er i orden, at Ingo og mig bor alene sammen i en lejlighed i Aarhus. Er du okay med det, spørger han og ser på mig. Ja, ja, det er bare... Vi holder for rødt lys ved Fasanvej station. Jeg rømmer mig og synes pludselig, at jeg er fjollet, for selvfølgelig kan jeg være alene med Ingo. Det er jo bare Ingo fra kirken, Miriams mand, fars og mors gode ven. Jeg bærer flaskerne og den tomme pose chips ud i køkkenet. Ellers kan vi bytte, råber jeg ud fra køkkenet. Så kan jeg sove i stuen, og du kan tage sengen. Jeg går tilbage til ham, stiller mig i døråbningen. Han rejser sig. Ikke tale om. Du må gerne, siger jeg. Hvis jeg skal sove i den ene af sengen, så skal du sove i den anden. Men der er da kun én seng. Der er da to. Men du har måske tænkt dig at brede dig, griner han. Nej. Jeg behøver selvfølgelig ikke to senge. Mener du, siger han, at vi begge to kan sove derinde? Jeg vender mig og går hen til soveværelset. Det var ikke det, jeg mente. Men det er virkelig en stor seng. Han kommer hen imod mig. Kan jeg høre? Kære Gud, da vi kørte hjem fra Aarhus, var jeg så taknemmelig. Men nu føler jeg, at jeg må bede dig tilgive mig og Ingo, og tilgive mig alle de vilde og mærkelige følelser, som suser rundt i min krop. Alt det, der skete i Aarhus. Men det var jo ikke meningen, Gud. Hvordan kunne det ske? Og hvor var du? Du var der, det ved jeg.
for du er altid ved min side. Er det din vilje? Jeg ved det ikke. Kærligheden er fra Gud. Jeg har det så mærkeligt indeni, Gud. Jeg er så forvirret. Jeg savner ham. Åh, sikke noget. Hvad skal jeg gøre, Gud? Hjælp mig.